Velkommen til Snedk og Smuld. Her er første date i vores serie Snedk og Smuld. I dag taget ind på et værksted i offentligheden. Som høre er der meget larm. Folk de arbejder, og vi laver tv-udsendelse. Snedk vil gerne vise noget, hun har lært. Så bruger man den derinde. Den skal være. Så er det også. Jeg kan ikke mere. Smuld. Og Smuld vil gerne vise noget, så hun har lært. Hvis du har problemer med det derhjemme, så kan du altid bruge sådan en under dynen. Dobbelt tempo. Man kan vælge tempo 1. Eller tempo 2. Det er bare lige spray væk. Vi kunne det. Det var tak for denne gang.